Det er så nu, jeg bliver ramt. Ja, det kan jeg godt se. Så ligger du stille. Jamen, vi spiller hjemme mod Gentofte, hvor der er 1 minut tilbage i kampen. Og der bliver slået en puk ned i hjørnet. Jeg kører og kigger derned. Og så, ja, så kommer simpelthen en modspiller og takler mig i ansigtet. Du ser træt ud, er du? Ja, mega træt. Ja, det kan jeg godt se. Man bliver jo hurtigt træt. Okay. Så er det klart, når man har sådan en træls hoved i pænsiden, man bliver jo lidt irritabel. Og det er jo ikke nogen hemmelighed. Det går ud over min kæreste og familien, så det er jeg lidt træt af. Der, han kører også og kigger ned, ikke? Mm-hmm. Så han var ikke klar over, det var ikke bevidst, han kørte ind i det. Nej, det var det ikke. Altså, hvis du har spurgt mig som 18-årig, hvad jeg havde regnet med, at jeg skulle lave i fremtiden, så var det i hvert fald ikke at ligge og kæmpe med det her som 25-årig. Så ville jeg i hvert fald lyve.